Hvis du kan tysk, så prøv at sige det her ord. Lykkes det? Hvis du er dansker, så er der stor chance for, at du udtaler det forkert. Jeg ved det, fordi jeg er både dansker og tysker, og jeg kan på få sekunder høre, om nogen har lært tysk i Danmark. I dag så tager vi nogle tyske ord, som danskerne ofte kæmper med. Og til sidst så tester der en lille quiz. Lad os starte ud med et lille ord, som faktisk er svært at udtale. Ich. Her er der rigtig mange danskere, der siger ikke eller is. Prøv i stedet for at tage det første bogstav. Prøv at udtale lidt mere e-agtigt ved ch. Det er en regel, jeg selv har fundet på. Jeg har aldrig hørt nogen andre sige den her regel. Jeg har aldrig hørt nogen andre give det her tip, end jeg selv har lært mig selv. Det trick virker hver gang. Det er, når de tænker på en kat. Det lyder så simpelt, og det er det i sidste ende egentlig også. Tænk på en kat, der væser, er der. Ja, det har vi vel alle sammen hørt. Så ich. Og så prøv at lære at sige det lidt hurtigt. Ich. Sådan lidt mere bestemt. Og ja, tyskerne de forstår dig med det samme. Også selvom du siger ikke. Men I hører stadigvæk, at du ikke er fra Tyskland. Nu kommer et ord, som mange danskere elsker at bruge, når de er i Tyskland. Og det er Brötchen. Mange kunne godt finde på at sige Brötchen. Og her er problemet igen, CH-lyden. Der er det vigtigt igen at tænke på katten. Så hver gang I hører CH, så tænk på en kat. Og her igen kan I prøve at dele det op i brød til chen. Forestil dig, at du bestiller morgenmad i Tyskland. Ich möchte ein Brötchen. Allerede sådan lyder du meget mere lokal. Okay, næste ord, som rigtig mange danskere siger forkert. Det er ordet Straße. Mange danskere siger nemlig Straße med et almindeligt S, altså Straße eller Straße. Det betyder vej. Et ekstra lille fif. Tysk er faktisk meget logisk. Når du først lærer reglerne, giver det mening. Nu kommer boss level. Det sværeste ord. Eichhörnchen. Jeg tror næsten alle danskere hader det her ord første gang. Så lad os lige dele det op i Eichhörnchen. Og hvis du allerede kan sige det korrekt, så er du allerede foran mange begyndere. Og noget sjovt, det er, at danskerne de har faktisk mange fordele, hvad der angår tysk, fordi mange ord minder om hinanden. For eksempel hus og haus, hand, Wasser, men udtalelsen er det, der afslører det. Og tyskerne har også problemer med dansk. Få lige en tysker til at sige rød grød med fløde. Så, nu kommer vi til testen. Hvordan vil du udtale disse 3 ord? Rigtigt. Det er Tschüss, König og Frühstück. Hvis du lærte noget nyt i dag, så skriv et tysk ord i kommentaren, som du synes er svært at udtale. Jeg vil lave flere videoer, hvor jeg afslører tyske fejl, som danskere laver. Og husk, tysk handler ikke om at være perfekt. Det handler om at ture åbne munden op og prøve. Vi ses i min næste video.